Mountain Dew ice cream. Jeg flyvesparker rim i kasserne på masserne. Det larmer og rammer. Så er han der ikke. Og du går kold, det lyrisk vold. Men du går hjem uden skrammer og riser min rap af strammer. En tøjpisser og dybt under dækket som radiser. En slatten. Det er som en slatten tampon, sådan er den facon, jeg gør brug af. Skriver 20 linjer på en god dag. Eller mens jeg skider i skoda med brune læder. Sidder bedre på mit ord, det kommer rundt som en blund eller som Singo Sarli. Jeg er farlig som Rocker Charlie. Jeg røde Johnny på en Harley. Ord til Butage, jeg ryger som en stuepejs. Han bliver sur. Digitale spor som en traktor. Det er mere end du magter, så pak dig. Jeg jagter en seer med de ondeste fakter. Og rig blank på is. Det I demonstrerer nu, det er ikke så godt. Rumpetrummer, dette er det fældende bevis. På den totale mikrofondomination. Når min hjerne eksploderer, du behøver eksplodere jura. For at se, jeg giver den slæde, ligesom sepultura. Forstår dig, jeg er den sygeste lukkums på i verden har set. Jeg skriver et par rim, mens jeg sidder ned og skider. Jeg suser over tracket på en lortebose suki. Det jokker MC Clemens. Du skulle have hørt på et cleanest track. Før du sagde, jeg må whack. Før du tjente for det guitar rack. Og spillede blues, og jeg cruiser. I friske digges med pressefolder. Du